Filmfædre. Hej Martin. Hej Dennis. Og velkommen til endnu et afsnit af Filmfædre. Mange, mange tak. Mange tak. Og vi skal jo what if i dag igen. Vi skal nemlig what if. Ja, og vi skal what if omkring en 90'er, tør man sige, klassiker i visse kredse i hvert fald. Det er sådan, det er jo ikke så lang tid siden, vi talte om The Shadow, og det var sådan en film, vi kunne konkludere, der måske er en lille smule glemt. Ja. Og det kan man jo et eller andet sted påstå, at dagens film også er. Det er jo The Rocketeer. The Rocker who? The Rocketeer. Jeg kan huske, da den kom frem, at blandt andet Jakob Stegelmann talte om den i Troldspejlet. Og, ja. Altså, den var sådan rimelig stort opslået. Ja. Puff. Og så forsvandt den sådan lidt. Altså, det blev jo ikke den kæmpe succes, som Disney havde håbet på. Jeg tror, det var deres touchstone, der sendte den ud. Ja. Jeg er ikke et øjeblik i tvivl om, det var meningen. Altså, der har været nogle tanker, der hed, det her, det skal blive en filmserie. Og det blev det ikke. Nej. Og det er lidt ærgerligt, fordi filmen er velinstrueret. Den er spændende. Den har et fedt cast. Jeg synes egentlig, den har mange ting kørende for sig. Jeg kan godt se, at når man ser filmen i dag, og så for eksempel versus moderne actionfilm, så er der jo ikke den actionvolumen, eller så spektakulær action, som vi er vant til i dag. Nej. Men for os, der sådan er den lidt mere gamle skole, så rammer den altså noget, der er rigtig, rigtig fedt. Og det er jo underligt, fordi det er jo Joe Johnston, der instruerer den. Altså, han har jo lavet nogle af mine yndlingsbørnefilm. Altså, Skatbørnene er skrumpet og Bøgernes Herre. Ja. Bare for at nævne nogen, han har lavet en enkelt afsnit til The Young Indiana Jones Chronicles. Og, og han har lavet Jumanji. Altså, ja, lige præcis. Som jeg rigtig godt kan lide. Han lavede også, og så er det jo, så kan jeg jo godt se, at jo, så kommer vi lidt op i rækkerne, hvor han så laver sådan som Jurassic Park 3 og Hidalgo og sådan nogle ting, hvor de måske ikke er de bedste film, men så alligevel, så kommer han med ind og laver The Wolfman, som jeg egentlig var lidt imponeret over. Altså, jeg var sgu egentlig ret godt underholdt af den, og var egentlig meget glad for den. Og så lavede han Captain America The First Avenger, som ja, tit falder tilbage til at se, og den har stadigvæk den her, det sjove, det jeg godt kan lide ved The First Avenger og Captain America, det er, at den faktisk æbber lidt af det her Rocketeer, som jeg synes, han faktisk er ret god til at lave. Ja, altså, rygtet vil jo også vide, at det var jo også på grund af, hvad hedder det, The Rocketeer, at han blev valgt til, hvad hedder det, Captain America, netop også på grund af, hvornår den foregik, og så den der sensibilitet, som er i filmen, den stemning, der er. Og altså, man kan sige, de to film minder på mange parametre også om hinanden. Ja. Om helten, der ufrivilligt bliver en helt, eller hvad man kan sige, ikke? Og så slås han mod nazister. Eller vælger at gøre det, ikke? Som helte jo gør, ja. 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 Og så er der også lidt Indiana Jones over det, som ikke kan komme udenom, og det synes jeg, han er ret god til. Altså, jeg kan virkelig godt lide Joe Johnston. Jeg synes, med hans første film, Skatbørnene er skrumpet, synes jeg virkelig, han ramte plet med noget. At det er hans debutfilm, det kommer virkelig bag på mig, sådan. Ja. Wow, hold da op, det er altså en god start. Og så Rocketeer sig nummer to, ikke? Ja. Så. Men vi skal jo kigge på titelrollen i dag. Ja. Det er jo den her fiktive verden, hvor at vi forestiller os, at hovedrolleindhaveren her til What If har takket nej. Ja. Så Bill Campbell har tænkt, ej, ved du, jeg gider faktisk ikke det her Rocketeer-pjat alligevel. Det ligner en støvsuger, jeg skal have på ryggen. Det gider jeg simpelthen ikke. Nej. Så vi skal simpelthen have fundet en anden en. Ja, jeg vil hellere være med i dansefilm Footloose 2. Ja, han har sagt, jeg tager min Dracula-penge, og så skrider jeg. Ja. Ja. Så vi skal have fundet en fyr, der kan,
der kan træde i hans læderstøvler. Ja. Jeg synes jo, at rollen som Cliff Secord, den er jo på mange måder ikke sådan specielt bemærkelsesværdig. Nej. Men den er god. Ja. Det er jo ikke sådan en rolle med en sindssygt meget dybde, men altså, vi skal have en fyr, der har den her ungdommelige kådhed, det ungdommelige overmod. Mm. Han kaster sig ud i nogle situationer, hvor han kommer på forfærdeligt dybt vand, ja, hvor han ikke tænker tingene til ende. Også i forhold til sit kærlighedsliv. Han har jo fornøjelsen af at være kæreste med Jenny, ja, i den her film spillet af den vidunderlige Jennifer Connelly. Ja, og hun er virkelig smuk her. Også her. Som hun, også her, ja. Jamen, hun, ja, er smuk altid. Altså. Ja. Det, jeg havde fornøjelsen af at se hende i, hvad hedder det, The Hotspot her i for et par uger siden, som jeg aldrig har set før. Det vil, ja, også sige, uha. Ja. Hun er en fantastisk skuespiller og en smuk, smuk dame. Men man kan sige, at vi skal have en skuespiller som Cliff, der også kan stille op mod, fordi man kan sige, at vi har jo Timothy Dalton, ja, i den tredje hovedrolle her i filmen. Og vi har Alan Arkin, vi har Paul Sorvino, vi har Ed Lauder, vi har Terry O'Quinn. Altså virkelig nogle fremragende karakterskuespillere, ja, som han et eller andet sted skal kunne gå ind og måle sig med. Han skal være heldemodig, og samtidig så skal det faktisk også være en, for mine penge i hvert fald, som man køber som sådan lidt, lidt smådum, altså forstået på den måde. Han er ikke uintelligent, nej, men han er gennemtænkt. Altså, og der er vi tilbage ved det der med det ungdommelige overmod. Jamen, det, så gør vi det her. Ja, men ja, det skal også være naturligt for ham, ja, at kaste sig ind i handlingen. Altså, at kaste sig ind i den her action. Og da Jennys liv kommer i fare, jamen, så er der slet ikke nogen tvivl om, at han stiller op. Men så, altså, han er bare sådan en han er bare, han vil bare det, alle det godt, altså. Jamen, altså man kan sige, at på det punkt, så er han jo sådan lidt en klassisk eventyrfilmhelt. Ja. Men jeg tænker, vi er ikke der, hvor vi skal ikke have en bøf. Men nej, vi skal have... Præcis, vi skal have en, der... Jamen, og, vi skal nemlig have en, der ikke er tung i røven. Altså. Ja, og så har jeg det også sådan lidt, han må heller ikke være for flot. Nej. Altså, Timothy Dalton er nødt til at være den flotteste mand i den her film. Fordi ja, han er jo Neville Sinclair, den her filmgud. Ja. Så skal det være en film, vi også, eller undskyld, en person, vi også køber, som lidt af en fuck-up. Altså Cliff Secord, han er altså lidt af en klodsmajor. Ja. Også, og han gør nogle dumme ting, der er lige ved at koste ham sit livs kærlighed, der er ved at koste ham livet, der koster ham sit fly, og den slags. Altså, så vi skal også, at han skal... Han må ikke være sådan en, vi kigger på, og så tænker... Jamen, han klarer den altid. Ja, præcis. Det bliver du fuldstændig ret i. Vi må faktisk godt være lidt i tvivl. Ja. Og der kan man sige, der var det jo smart ved, at man valgte sådan en som Bill Campbell, der var lidt et ubeskrevet blad på det her tidspunkt. Ja. Han var jo ikke allemands eje, og er det egentlig på mange måder stadigvæk ikke i dag. Men det er jeg sikker på, at det var tanken. Han skulle være blevet det. Ja, fordi man kan jo egentlig sige, at han er en flot fyr. Han er meget mandig, altså på en eller anden måde. Ikke? Altså. Han ligner da sådan en helt der fra 30'erne. Præcis, det har du fuldstændig ret i. Så jeg kan godt se, hvad det er, de har tænkt. Altså, det kan jeg udmærket forstå. Ja, og igen, det er jo, altså, det ved I jo også godt, folkens, at det er jo ikke fordi, at vi synes, at han gør det dårligt. Altså, tværtom. Ja. men nu lader vi som om, at, ja, at han går efter noget footloose i stedet for. Og, ja, og vores job, Martin, det er jo så at prøve at se, om vi kan finde en substitut. Og vi har jo hver især fundet tre muligheder, og så har vi en udskiftningsbænk derudover. Ja. Kunne du tænke dig at starte i dag? Det kan du bide dig selv i hatten på. Yes. Jamen, jeg har været rundt omkring, og jeg har kigget, og nemlig som du har sagt det der med, vi skal ikke have en, der er alt for pæn. Vi skal ikke have verdens lækreste mand. Men vi skal heller ikke have en, der er grim. Altså, vi skal have ham der er lidt af i midt imellem. Jeg har kigget på en som på det her tidspunkt var sådan en
var stor i 80'erne. Og det er John Cusack. Ja. Fordi han har det mørke hår, han har charme, synes jeg. Han kan godt spille dum nogle gange, sådan, hvad det hedder, også dum at høre på. Og han har den der, du skal fandme ikke gøre, hvad, jeg fandme ikke, at du skal bestemme over mig, det her, og vil gerne have sin kæreste og sådan noget. Jeg kan måske godt være lidt i tvivl om, han måske er lidt for sjov, sådan, du ved, og måske vil overtage rollen, ikke? Men eller han er for skinny, men nej, han piger noget i mine tanker, som jeg synes, det lyder rigtig spændende. John Cusack har jo den der fantastiske kvalitet med også at være lidt quirky. Ja. Og altså, han er sgu skæv. Og det tænker jeg bestemt ikke, at det vil være... altså, jeg har selv overvejet, at han er på min udskiftningsbænk. Ja. Så jeg tænker, du og jeg har haft nogle af de samme tanker, fordi altså, visuelt kunne han sagtens gøre det. Jeg ville ikke være nervøs for, hvorvidt han var for skinny, fordi det kan man jo gøre noget ved. Ja, ikke også, man kan sige, Bill Campbell var jo heller ikke et svulmende muskelbund. Nej. Men han virker bare ret stor, synes jeg. Altså... Ja, men det kunne John Cusack jo også sagtens, hvis han satte sig for det. Det har jo bare ligesom aldrig været en del af hans agenda i forhold til sine roller. Men man kan sige, at jeg tænker sagtens, han kunne have spillet Cliff Secord og kunne have gjort det rigtig, rigtig godt. Den humor, han ville have bragt til rollen, ville have været anderledes end Bill Campbells, tænker jeg. Mm. Men jeg kan ikke se, hvorfor han ikke skulle gøre det rigtig, rigtig godt. Og jeg tænker også, altså, at ham og Jennifer Connelly ved siden af hinanden, de ville være et godt par. Ja. Så jeg kan sagtens se John Cusack for mig. Han er et fedt valg. Ja, fedt. Mit første valg var en fyr, der pludselig... Men jeg sad og kiggede på, hvad for nogle film kom ud i 91 og sådan noget, for at lede efter lidt inspiration. Ja. Og så var der en skuespiller, der dumpede ind, som jeg egentlig ikke tænker på som en 90'er skuespiller, men jo som rent faktisk også var en 90'er skuespiller, men som jo virkelig fik kæmpe succes noget senere end 1991. Han er charmerende, han er flot, han har også det mørke hår, hvis man er til det. Det er jo Air America's egen Robert Downey Jr., ja. Som jo lige har lavet Chaplin omkring det her tidspunkt. Ja, ja. Han var jo også god dengang, da han var ung, faktisk. Jamen, det var han jo. Ja. Altså, og så ved jeg godt, så havde han jo alle de her problemer med, hvad hedder det, stoffer og sådan noget, der ligesom... Vi kom ud på et sidespor for en periode, indtil han så blev Iron Man. Mm. Men man kan sige, at alle de der kvaliteter, han har i dag, dem havde han jo faktisk også dengang. Ja. Jeg tror, han ville have været en sej Cliff Secord, og en charmerende Cliff Secord. Og han kan også det der med at spille lidt en klumpedumpe. Ja. Det gør han jo faktisk også til tider som, hvad hedder det, Iron Man. Ja, en klumpedumpe. Ja, altså han prøver jo nogle ting af, og så... Ja, ja. For tæsk og sådan noget, og prøve nogle ting af. Altså der selvfølgelig, han skal ikke have helt den samme overlegenhed, som en Tony Stark har. Cliff, han er ikke nær så klog som Tony Stark. Nej, overhovedet ikke. Jeg tror, han vil gøre det godt. Ja. Altså, jeg tror, det er sjovt, det du siger, det der med Robert Downey Jr. lige der, det, som jeg synes, du rammer plet med, det der med, at på det her tidspunkt, der er han også lidt quirky. Altså, som vi også lidt snakker med John Cusack, han har også lidt, han bruger meget humor. Altså, yeah. han er en sjov skuespiller også, ikke? Jo. Og de film, han er med i, bærer måske også lidt præg af det. Jeg tror også, det er derfor, man vælger ham som Chaplin, fordi han har the look til at gøre det. Ja. Og han har kroppen, der kan gøre det, fordi han er sådan... Han er lidt ligesom Val Kilmer, synes jeg. At de kan et eller andet, hvor de kan være alle mulige forskellige slags personer. Ja. Ej, det er, jeg har faktisk ikke tænkt på ham. Men det er rigtigt. Han fik først sådan rigtig sit gennembrud meget senere. Men det kunne være sjovt at se ham i den her rolle, ikke? Som en flyvende... det, som en flyvende, hvad det er helt en gang til. Man, jeg kan godt forstå, hvordan at den, at du lige binder... Iron Man, Robert Downey Jr. sammen med, fordi de minder utrolig meget om hinanden, altså deres kluns, altså deres uniform, ikke? Der er visse lighedspunkter, men for mig, så kan man sige, så altså, tag Iron Man ud af ligningen, så tænker jeg stadigvæk, at han ville have været et godt valg, og et anderledes valg,
på det tidspunkt. Ja. Man kan også sige, at faktisk så var Rocketeer tegneserien også sådan en tegneserie, der faktisk ikke er fra 30'erne, eller fra den tid af. Den kom jo først senere i 80'erne, som var sådan lidt en modpol på alle de her tegneserier, der kom på det her tidspunkt, som var meget sci-fi inspireret, og var meget X-Men og superhelte og sådan nogle ting. Og så kommer den her, der går tilbage. Så Rocketeer er jo en ny tegneserie. Det er også derfor, den er sådan så unik på mange måder. Men må vi høre dit valg nummer to? Ja, mit valg nummer to, han valgte jeg, fordi at igen, som du sagde, vi skal ikke have en, der er for pæn, og alle de her ting, som vi har snakket om. Og ham her, jeg tror måske, han havde sit, altså som jeg husker det, og som er omkring det her tidspunkt, og han var med i Beck, og det er Tom Hanks, jeg har valgt. Jeg synes, Tom Hanks, han har den flere, der er af, og ikke at være virkelig en mand, som man synes er mega lækker, men han har virkelig en charme. Ja. Og han har, som du altid siger, han har ikke begået så vildt meget i action. Og den her er ikke helt vildt meget action, men den har det her eventyr, som jeg godt gad at se Tom Hanks være på. Ja. Som jeg tror, der virkelig vil være godt for ham, hvor han sådan springer ud og redder sin kæreste, og sætter mod stjernerne, og sådan det. Jamen, jeg synes, Tom Hanks i den rolle der, wow, det gad jeg godt have set. Og man kan sige, det er jo en fin trædesten, altså, der ligger mellem regulær action, og så komedie og drama. Ja. Altså, som man kan sige, det vil jo ikke være, det vil jo ikke være sådan en yderpol i forhold til for eksempel sådan en film som Big. Nej. Jeg kan sagtens se det, for man kan sige, han humoren, den har han jo fuldstændig på plads. Og han er jo god til det, noget af det, Tom Hanks jo er rigtig god til, det er også at spille sådan en everyman. Ja. Altså bare en ganske almindelig fyr, har jo også et eller andet sted udseendet som en ganske almindelig fyr. Ja, jeg kan sagtens se det, Martin. Og det er et stærkt valg, og igen, der er jo ikke, altså, Tom Hanks er også sådan en skuespiller, der er jo ikke det, han ikke kan. Nej. Stærkt valg. Stærkt, stærkt valg. Må jeg høre dit andet valg? Ja. Nu er jeg spændt. Og nu har jeg jo, jeg forbryder mig faktisk mod min egen regel, for jeg har valgt en, der er gudesmuk nu. Ja. Og det er en person, som er med i en film, også omkring det her tidspunkt, som det ikke er så forfærdeligt lang tid siden, vi talte om. Han var med i filmen Hot Shots. Det er Cary Elwes. Nå, jeg troede, du var Charlie Sheen. Nej. Det var, igen, jeg kom sådan til at tænke på, at 91, så slog man, det der ikke så forfærdeligt lang tid siden, vi optog Hot Shots. At igen, det her, det kunne også have været så fedt til hans karriere, at få lov til at få, og igen, han er jo bare røvcharmerende, og igen, altså The Princess Bride, han er sjov, og han er charmerende, han har lidt, og det er også sådan en eventyr-action ting, altså, det her vil for mig også bare være et naturligt næste skridt for ham, at få lov til at være, være den her eventyr-helt, og helte mod. Jamen det er sjovt, du siger det, at det sjove er, når du siger det på den måde, der, så er det jo sådan, jeg tænker sådan, jeg synes jo nemlig ikke, han er sådan gudesmuk, jeg synes jo bare, han er sådan en regular guy, altså han er en flot fyr, men jeg tror, han er også sådan en fyr, der virkelig også bare kan lige vende den, og så kan han se fuldstændig smadret ud, og få lidt langt hår, og... Jeg er i hvert fald bare ikke i tvivl om, at den der sideskilning der, at den vil han kunne... Se så godt ud, det er du ret. Altså, du ved... Rocket like it's there's no tomorrow. Yeah. Men jeg synes bare, sådan rent visuelt, jeg synes, han havde looket. Yeah. Og så fik jeg den der tanke om, og jeg ved godt, at det ikke sker i film, men at han for eksempel skulle fægte med Timothy Dalton. Yeah. Altså, det skulle man skulle lige smide ind. Også fordi han nu havde været med i, The Princess Bride. Ikke? Yeah. Jeg tror sgu, han ville gøre det godt. Så mit bud nummer to, det er Cary Elwes. Nej. Må vi høre din udskiftningsbænk? Ja, det må du gerne. Det er sjovt, du nævner Hot Shots, fordi jeg har taget Charlie Sheen med. Jeg håber, du vil have sagt Lloyd Bridges. Ja. Ej, det vil også have været godt.
Ja. Men fordi også, at jeg synes jo også, han har den her... Han ligner ikke Bill Campbell, men han har lidt de samme features, som han også har. Ja, jo. Og det kunne jeg også godt lide. Så har jeg også tænkt på Matthew Modine. Og fordi han er ikke sådan... Han er en god skuespiller. Han kan virkelig spille rå på nogle scener, ikke? Men jeg synes også, han var... Haha! I for eksempel i Cutthroat Island. som ikke er en... Som hvad det hedder, ikke var den største succes, men jeg kender godt lide den. Jeg synes, den har et eller andet. Ja. Og så har jeg også tænkt på Alec Baldwin, sjovt nok. Altså, ja. Igen, fordi han havde de her ting. Og så har jeg også tænkt på Michael J. Fox. Ja. Jeg ved bare ikke, om han var lidt for lille. Men den første, jeg tænkte på, som jeg tænkte, nej, det skal være ham. Og det var... fordi at jeg tror, jeg kan ikke huske, om det er samme år, det kommer, han er med i, men det er Keanu Reeves. Ja. Fordi Keanu Reeves, han har det der med, at han kan spille snot dum. Det kan han. Han kan virkelig spille snot hamrende dum, men han kan virkelig også spille en virkelig helt. Og jeg synes, han ser godt ud, når han er sådan en, der hopper ud i, for eksempel som man gør i Point Break, og, ja. Men også i for eksempel Speed, ikke? At han har de her heroiske hvad det er, ting, han gør, som jeg godt kan lide ved ham. Han har et eller andet rigtig fedt. Jeg kan godt lide Keanu Reeves. Jamen prøv, det kan jeg jo også godt. Jeg kan følge dig i alt det, du siger. Ja. Når mine... Jeg er udskiftet min spænk og sidste bud. Yes. Den første, jeg kom til at tænke på, som så ikke havnede på min liste, det var Ethan Hawke, som var med i den der White Fang omkring det her tidspunkt. Yeah. Jeg kom til at tænke på Kevin Bacon. Han er jo sådan Anno Tremors. Ja, er det rigtigt? At han vil også... Er det ikke 90, de laver den? Jo, lige præcis. Altså, jo. Så han vil igen, han vil passe som fod i huset også, så den her sådan lidt daglejer-type og sådan lidt en fuck-up. Altså det... Som sagt, John Cusack havde jeg også på min liste. Og så havde jeg faktisk også Brandon Lee på min liste. Jeg tænkte, at han kunne have været et sjovt valg. Og det er jo selvfølgelig, jeg kom til at tænke på ham, fordi at det var jo Showdown Little Tokyo Time her 91. Jeg tænkte dog ikke, at Dolph Lundgren havde super meget potentiale. Men Brandon Lee, det kunne have været en sjov film at have puttet ham ind i. Nej, det har du fuldstændig ret i. Nu sidder jeg og bliver helt våd i buksen. Nå, ja, så må du lige tørre dig, når vi er færdige her. Ja. Men der var så et navn mere, som så er mit tredje bud, som poppede op, og hvor jeg tænker, han har også det der everyman-udseende. Samtidig så har han også bare en vild side, som jeg tænkte også passer godt med den her overmodige Cliff Seacord. Vi så jo også den her vilde side, for eksempel i Natural Born Killers, og vi så ham jo som sådan lidt smådum i Sam's Bar. Det er Woody Harrelson. Woody Harrelson, ja. Ja. Ham har jeg også tænkt på. Men han kom ikke på min liste. Men jeg ved udmærket godt, hvad det er, du tænker på. Ej. At det er i hvert fald det her med, at han er en anden type, end faktisk alle de andre, vi har nævnt. Ja. Han er jo ikke en grim fyr. Altså langt fra... Men man kan sige, at han har nok et mere almindeligt udseende og vigende tændinger. Men man kan sige, de laver gode parrykker også i 1991. Men jeg tænkte bare, at han kunne også have været et sjovt alternativt valg til at være sådan en all-American hero. Fordi rigtig mange af dem, vi har kigget efter, det er sådan nogle, der ligner sådan nogle rigtige all-Americans. Ja. Lidt ligesom, da vi talte om for lang tid siden om en Flash Gordon, at vi skulle have en, der sådan var... Haha! Ja, lige præcis lige en, du sådan virkelig kan holde med. Og så må man sige, at Woody Harrelson, han er jo fantastisk, også i dag en fantastisk filmstjerne, fordi han ligner jo ikke nogen andre. Nej. Og han har den her uberegnelighed, som gør ham sindssygt spændende. Ja. Så det er egentlig derfor, at jeg tænkte på ham også. Jeg er helt enig med det. Det er det der med, at han kan både spille sådan en redneck, og han kan også spille, begavet, og han kan også spille psycho killer. Altså, han har mange facetter. Altså,
Jeg tænkte især, at samspillet mellem ham og så Alan Arkin, der spiller mekanikeren der, Peavy, at det, jeg tror virkelig, det vil slå gnister. Jeg tror, at de to vil finde hinanden helt vildt. Og så kan man sige, også som en gigantisk modpol til Timothy Daltons Neville Sinclair, som er den her sofistikerede, suave filmstjerne, Shakespeare-skuespiller, og så har du sådan en, der er noget mere rough and tumble. Ja, præcis, som er sådan lidt gritty i det. Ja. I forhold til, så ja, så absolut. Ja. Så det var egentlig det, der var min tanke med ham. Men vi kan lige gennemgå første runde. Ja. Det var John Cusack og Robert Downey Jr. Anden runde var Tom Hanks og Cary Elwes. Og tredje runde var Keanu Reeves og Woody Harrelson. Vi skal jo ligesom finde ud af, hvem af de her seks gutter, vi ringer til først. Jamen, Og for første gang i meget, meget lang tid, har vi ikke valgt den samme på et eller andet tidspunkt. Og det er jo et andet sted, både godt og skidt. Fordi det gør det selvfølgelig nemmere, når vi laver det nummer. Ja. Og det har vi gjort mange gange, også i nogle afsnit, der så ikke udkommer, fordi at lyden var gået i stykker på dem. Ja. Men vi har haft en forholdsvis lang periode, hvor vi har lavet det nummer, og det har vi ikke i dag. Nej. Så i dag skal vi skændes, Martin, eller diskutere, debattere. Det bliver rigtig, rigtig sjovt, og det kommer til at tage lang tid. Nej, altså nu prøver jeg lige at sige, hvad for nogen ved dig, som du nævnte, som jeg synes, jeg godt kunne lide. Det var Cary Elwes, og så synes jeg faktisk også, den med Brandon Lee, den gjorde noget ved mig. Altså, den tændte en sparken lige mig. Men Brandon Lee var jo på min udskiftningsbænk. Det ved jeg godt, nu siger jeg det bare. Det er jo det er vores podcast, vi bestemmer kraftedet. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Ja. Og så skal jeg selv lige sige, at jeg synes selv, Tom Hanks er ret interessant. Ja, altså af dine tre læner jeg mig klart mest op af Tom Hanks. Ja. Fordi jeg synes, han har mange af de der kvaliteter, som vi leder efter en Cliff C-kort. Jeg kan godt lide det uventet i, at man vælger Tom Hanks som eventyrhelten. Ja. Og hvorfor skulle et Cliff C-kort ikke kunne have krøller? Det må han da gerne. Ja, da. Altså, det havde Batman altså også i Michael Keaton. Jeg tænker sådan en Ibusin fyndkrølle der. Ligesom i, hvad hedder det, Morten Kork-film. Det ville være rigtig, rigtig fint. Ja, ja. Der er han bare meget korthåret. Altså. Ja, prøv at høre. Jeg er ikke nogen tvivl. Han vil være et sejt og et spændende valg. Ja. Så vi er faktisk der, hvor at nu der står den så mellem Tom Hanks, Cary Elwes, og så måske Brandon Lee. Ja. Selvom jeg vil jo argumentere for, at det er en lille smule snyd. Det kan godt være. Jeg er fandme ligeglad. Altså, jeg vil sige, at de tre personer, ja, er der i min optik ikke nogen tvivl om, at Cary Elwes er den mest oplagte. Ja. Visuelt er han den mest oplagte. Jamen, det er jeg enig i. Jeg synes, at Cary Elwes har alle kvaliteterne. Jeg synes, han er charmerende. Jeg synes også, han kan spille sådan dorsk. Det kan han godt, men man kan sige, men det, han også, når han så bliver den heldemodige held, så er jeg heller ikke i tvivl om, at man er... Altså, den er man med på. Ja. Ej, men det gør vi. Det gør vi sgu, Dennis. Skal vi tage Cary? Ja, vi tager Cary. Jamen, så er han simpelthen nummer et på vores liste. Yes. Ja. Og så giver vi et kald bagefter, hvis Cary siger nej tak. Ja, og hvis han siger nej tak, så går vi helt nederst i bunken og tager den første, og det er så tilfældigvis Brandon Lee. Jeg tror sgu ikke, han siger nej. Nej, det tror jeg sgu heller ikke. Han har ikke så travlt med The Crow endnu. Så vi kan godt lige nå at presse ham ind. Ja, hvornår har han lavet Rapid Fire, Brandon Lee? Er det i 99? 92. Nej, jeg tror det er 92. Okay. Det er også en fed film, synes jeg. Ja, den er sjov. Ja. Men Dennis, vi stopper altså ikke her. Nej. Altså, vi er langt fra færdige. Fordi som du plejer at sige, så er der bag din højre skulder en flot fyr, som står og smiler lidt lummert ned på dig og siger, hey, hvad med mig? Ja. Kunne jeg ikke godt være med? Kunne jeg ikke have spillet The Rocketeer? Kunne jeg ikke have spillet Cliff? Og det er jo selvfølgelig Patrick Swayze. Ja. Kunne han have spillet The Rocketeer? Af hjertet, ja.
Ja, det kunne han. Det kræver ikke, altså nogle roller kræver ikke super meget betænkningstid i forhold til om det kunne have været en Swayze. Nej. Og det han kunne have været rigtig rigtig god. Han kunne have været rigtig rigtig god, og jeg tror igen, jeg tror han ville have været sjov. Jeg tror han ville have haft en fest. Ja. Med den her rolle, og ligesom ja. Jeg talte om med Woody Harrelson før, hvor man kan sige, Swayze er også lidt en country boy. Ja. Jeg tror, hans samspil med Alan Arkin også kunne have været, jeg tror, de ville kunne have fået noget rigtig, rigtig, rigtig godt frem i hinanden. Ikke fordi Alan Arkin er fantastisk i den her film. Jamen, jeg elsker ham i den her film, ja. Altså generelt er han jo bare en blændende skuespiller, men jeg tror virkelig, at han ville kunne have hævet en humor frem af Swayze, som vi ikke nødvendigvis har set før. Nej, præcis. Og prøv lige at forestille dig ham og Timothy Dalton, ja. Og være op og hvad det hedder, fægte mod hinanden. Ja, og I kan ikke høre det, venner, og Martin kan ikke rigtig se det, fordi vi sidder og taler gennem webcam, men bare det, at Martin han begyndte at nævne Timothy Dalton og Swayze i samme sætning, så fik jeg ståpels. Det kunne nemlig have været rigtig, rigtig fedt. Det kunne have været en fed rolle til ham, og også en film, der ikke lige vil ligne så forfærdeligt meget andet. Ja. I hans filmografi. Altså, jeg ved jo godt, at han så endte med at spille Alan Quartermain en dag tilbage i 04. Ja. I sådan en miniserie i to afsnit. Ja. Der blev lavet... Nej, den blev lavet sådan der The Hallmark Channel, så det var sådan... Ja. Det meget... Altså, du ved, det har virkelig det der tv-film-look. Ja. Og så... Så handler det meget action. Nej, det er jo lige præcis det. Ja. Det handler om, at han så tager tilbage til London for at vil være en far for sin søn, og ja, så er... Ja. Altså, og måske så sige Swayze i sådan en Kong Salomons miner, ligesom den Chamberlain, han laver, som vi har talt om før. Ja. Det tror jeg vil være rigtig sjovt. Altså, hvor vi siger, men prøv at have lad ham have det sjovt. Ja, jamen, og lad ham komme ud på eventyr. Han ville have været perfekt som Indiana Jones. Altså... Ja, men jeg er nu også ret glad for Harrison Ford. Ja, det er jeg. Det er jeg også. Ja, altså. Jamen, jeg ved godt, du har ikke så stor kærlighed til Harrison Ford, og det er nej, også okay. Nej. Altså, det er jo på grund af Indy, at jeg og Han Solo, at jeg er stor Harrison Ford-fan. Altså, og jeg kunne selv ikke forestille mig, at der skulle være andre end ham, men jeg kan godt lide tanken om, at jeg tror, jeg vil være lige så stor fan af Indiana Jones, også hvis det er Patrick Swayze. Altså... Altså, den ville selvfølgelig ikke have set lige sådan ud, men jeg tror også, den ville have været god. Ja, det tror jeg. Og jeg tror også, at The Rocketeer ville også have været god med en Patrick Swayze. Bare lige se ham, og så den der hjelm, og så hans mollet, der blaffer bagud. Hvor kæft, det gad jeg godt at se. Ja, og hans ubeskriveligt stramme cowboybukser. Ja, det ville være smukt. Smukt, smukt, smukt. Ja. Nå, ja. Jamen ved du hvad, Dennis, vi er jo nødt til at lukke af. Ja, det er det. Og så hvad det hedder, må vi jo så lige sige til vores kære lytter, at hvis I har nogen what if, I tænker, det kunne sgu være sjovt, hvis I smed den på, så skriv til os inde på Facebook. Enten lav et opslag, eller bare skriv til os over Messenger. Vi skal nok svare, det gør vi hurtigt. Yep. Og så gå nu lige ind og giv os nogle stjerner, hvis du alligevel lytter, så lige giv os nogle stjerner, fordi så kommer vi lidt hvad det højere op i den der algoritme. Ja. Ja. Og det vil vi jo gerne i bund og grund. Vi vil egentlig bare gerne have, at der er flere, der kan lytte til os, fordi det er et eller andet tilfredsstillelse i. Jo, og så er det jo det er dejligt at have det her fællesskab omkring vores kærlighed til film og fjollede ting, ikke? Og Swayze. Og Swayze, ja. Ja. The Cult of Swayze. Ja. Nå, men vil du være Dennis? Kan du have det godt, min ven? I lige mod Martin. Ja, kan du så godt? Ja, godnat. Ja, godnat. Hej. Hej.